Okay, så I vil spille kattejammer på stolen nu. Godt. Det hedder det vist umiddelbart. Du starter. Nej, gør du. 1, 2, 3. Spil nu ordentligt. Ej. Skal I ikke også synge en sang? Nej. Det er, altså, I kan synge kattejammer rock. Så synger I det Kittekatte rock. Ja, nu er det rigtig kattejammer, det der.